Avantgarde stammer fra en militær sammenhæng. Dem, der baner vejen. I kunsten er det frontløberne. Dem, der tør være banebrydende. Dem, der tør gøre op. Der skal altid være et manifest, hvor de skriver om deres regler og benspænd og ideologier. Futurisme Nu skal vi til Italien. Marinetti skrev det futuristiske manifest. Det var energisk, eksplosivt. De dyrkede fremtiden. Ikke dvæl ved fortiden, nej. Jeg elsker en sporvogn. Er en fabrikskorsten ikke nydelig? En ny, frodig side af menneskeånden. Dadaisme Så kom Duchamp. De havde også et manifest. Dada-manifestet. Det var tilfældighed. Kaos. Det ikke sproglige. Et opgør med den klassiske kunst. Surrealisme Salvador Dali. Manden med det lille snorede overskæg. Det var smeltede uger. Forvrængede dyr. Stærkt inspireret af Freud. Det surrealistiske manifest. Det var frit og drømmende. Troen på den større virkelighed. En leg. Ideologisk realisme Vi befinder os imellem krigene. Det var Martin Andersen Nexø, og det var fiskerne. Mindede lidt om det moderne gennembrud, men mere handlingsrettet. De var kommunister. Så var der ekspressionismen Stærke farver, kontraster, skæve vinkler. Krigens rædsler inspirerede kraftfulde malerier. Det handlede om Freud og det driftsstyrede menneske, og det handlede om Nietzsches opgør med kristendommen. En af de forfattere var Tom Kristensen. Han levede et omskifteligt liv med 5 ægteskaber. Han havde ifølge Rifbjerg rent artistisk fuldt gehør. Hans billedsprog, hans rim og hans rytme dannede tilsammen en æstetisk skønhed, hvor kontrasten var noget, man fandt i indholdet. Han var mere skarpt og skræmmende. Han lavede digtet Fribytter. Og hvad er en fribytter? Originalt en sørøver, men han minder på mange måder om en kunstner. Han har et frit syn på verden, hvor man tilsidesætter hverdagens pligter. Det er en protest mod de gamle idealer. Ja, nu vil jeg bare være sådan, at jeg nu vil ikke være færdig,